Jeg ved bare, at jeg har spillet for meget computer-rollespil, da jeg hørte, at jo bedre man er med tøjet, jo bedre er man åbenbart til at lave mad. Så tænker jeg, det er ligesom World of Warcraft. Det er det der. Og det vil også være meget nemmere for mig at forstå det der kokkelingo med duchesse og alt det der pis, hvis han også smed nogle World of Warcraft udtryk ind, så han kom ind, og Michael kunne sige, hvis vi lige starter med at tage boots of panering på, så går vi herover, hvor vi skal stå og flå de her fisk i 3 timer. Jeg ved godt, det virker sådan lidt Chinese grinder money farm stil, men altså, vi skal jo op på 350 i skinning. Når vi så har det, så har vi alkemi ved siden af, så kan vi nemlig lave Elixir of Greater Thai suppe. Det er sådan en food buff, der giver plus 44 healing. Til sidst så har vi så nogle items. Vi har Helm of Jævning med sokketæt madkulør. Og når vi så har brugt det her, så skal vi lige ud udenfor. Vi skal lige på en lille bytur. Vi skal ned og raide Godmorgen Danmark. Vi skal ned og slæge Nikolaj Kirk, fordi han dropper en recipe, der giver 1000 plus grimt hår. Så. Ja, okay. Ja, tak. Kameramanden synes, det er sjovt. Det er vel folk, der sådan ikke spiller World of Warcraft, eller hvad? Food buff. Sokketæt. Og folk, der spiller World of Warcraft, de sidder sådan... Bytur? Udenfor? Hvad? Og folk, der spiller World of Warcraft og er cocky, de sidder bare fuldstændig stonefaced. Lol. Roffelkopter der. Nå, det var alt, jeg havde til at... /quit /invite Pelle.